Velkommen her til Sønderborg, til Alsik og Dansk Folkepartis sommergruppemøde. Vi har været her i nogle dage siden mandag, og har haft det både sjovt og spændende i folketingsgruppen og med nogle af vores ansatte. Dansk Folkeparti emmer af energi, kreativitet og sammenhold, og når man har prøvet det modsatte, så er det faktisk ret fedt. Så vi er rigtig glade for at kunne afholde vores pressemøde her i dag, hvor jeg vil sige et par ord om nogle aktuelle temaer, og hvor vores sundhedsordfører og fungerende gruppeformand Mette Thiesen vil fremlægge nogle tanker i forhold til et nyt sundhedsudspil, et område, som ligger os meget på sinde. Og Anders Vistisen, vores medlem af Europaparlamentet, vil fremlægge et nyt migrationsudspil i relation til EU. Men først og fremmest, hvorfor er vi her? I går der havde vi en dag i Flensborg, syd for grænsen, fordi det var 80-året for samarbejdspolitikkens ophør, altså den æreløse politik, man under besættelsen førte, hvor man løftede for Nazi-Tyskland, og som jo ulykkeligvis videreføres i dag af den siddende regering, som så løfter for diktaturstaterne nede i Mellemøsten. Vi synes som et historisk bevidst parti, at det var et rigtigt sted at være i Flensborg, og selvom så lokationen blev noget andet, netop på den dag, hvor vi også så selvfølgelig lagde en krans ved et af de mest markante nationale symboler, nemlig Istedløven, havde et rigtig godt møde med Kim Mortensen, generalkonsulen i Flensborg, mødtes med SSF, og så også havde en ekskursion til Dannevirke, sådan er især Anders Vistisen kunne besigtige, hvordan man i gamle dage effektivt kunne bevogte grænsen. Det har vi en ambition om igen at komme til her i Dansk Folkeparti. Man må sige, at den SVM-regering, som vi har for tiden, er meget langt fra det, som er Dansk Folkepartis ønske. Vi har en regering, som helt åbenlyst og ublut lemper udlændingepolitikken, hiver islamister til Danmark, åbner nu for endnu mere udenlandsk arbejdskraft. Et område, hvor vi i hvert fald i forrige valgperiode var enige med Socialdemokraterne om, at der ikke skulle ske lempelser. Danmark mangler ikke arbejdskraft. Vi mangler ambitioner til at bruge den arbejdskraft, vi har, nemlig i forhold til de mange seniorer, som på grund af aldersdiskriminering bliver holdt ude af arbejdsmarkedet. Hvis man er plus 60 og mister sit job, jamen så er det nærmest umuligt at komme tilbage, selvom man godt vil. Også rigtig mange med handicaps vil sagtens kunne arbejde måske 15 eller 20 timer, men bliver holdt ude på grund af fordomme. Det er den form for arbejdskraft, vi skal fokusere på, og ikke folk fra den anden side af jordkloden. Og så er der i øvrigt alt for mange administratorer, papirnusser og ansat i den offentlige sektor. Vi er lige rundet 100.000. Der kan man sagtens også finde arbejdskraft. Så der har regeringen taget helt fejl. Det er en gal kurs. Også i forhold til den debat her hen over sommeren med brugerbetaling i ældreplejen, der vil jeg gerne advare imod at gå videre ned af den vej. Vi skal ikke have et A- og et B-hold i ældreplejen. Tværtimod, så burde man sende mange flere penge i retning af netop ældrepolitikken. Jeg kunne se, at både Martin Dam og Bundsgaard var ude forleden dag og advare imod, hvordan udviklingen økonomisk i kommunerne er i øjeblikket, hvor især ældrepolitikken er udsat for massive nedskæringer. Det er uværdigt. Det duer ikke. Vi er nødt til, især når statskassen buner med penge, at få sendt nogle af dem ud til kommunerne. Vi er kommet her til morgen med et udspil, der kan sikre 5.000 plejehjemspladser, uden at vi skal bruge offentlige penge på det. Både ældresagen, pensionskasserne og andre har været ude og bakke det op. Det er en idé, som regeringen burde gribe, i stedet for at fortsætte ned ad vejen med brugerbetaling på ældreplejen. Og så lavede vi som en optakt en klar melding i forhold til også de planer, regeringen har om skattelettelser. Hvis Mette Frederiksen kan finde de her 5-6 milliarder til skattelettelser, jamen så vil vi gerne gå ind i det. Vi har nogle andre prioriteter end det, som Mette Frederiksen og company gerne vil. Det er vist noget med at sænke topskat osv. Vi har en prioritet om, at helt almindelige familier, helt almindelige danskere, skal kunne mærke det, hvis vi laver skattelettelser. For eksempel ved, at vi fjerner den nederste del af registreringsafgiften, sådan at man har råd til at købe de biler, som man har brug for at få familieliv og arbejdsliv til at hænge sammen. For eksempel, når man fjerner arveafgiften, især i forhold til den nære familie. Den slags skattelettelser, det vil vi gerne se på, og vi byder os sådan set til, som vi jo gør i alle sammenhænge. Vi er et pragmatisk parti, som står på vores holdninger, men også er villige til at indgå forlig. Og det gælder også på to af de vitale områder, som Mette og Anders vil fremlægge, sundhed og grænsekontrol. Så skal vi ikke lægge ud med Mette, du vil sige nogle ord om vores sundhedssystem. Ja, og tusind tak for det.
Altså, vi står i en situation på nuværende tidspunkt i et land med verdens højeste skattetryk, og vi synes sådan set fra Dansk Folkepartis side, at danskerne også fortjener et sundhedsvæsen i verdensklasse, men det er bare desværre ikke det, vi har på nuværende tidspunkt. Vi ser igen og igen hjerteskærende historier om mennesker, som ender med at dø på ventelister, fordi de ikke får den rigtige hjælp. Vi hører om skandalesager, hvor man har måske fået amputeret et ben, fordi man ikke har fået den rigtige behandling i tide. Og der synes vi fra Dansk Folkepartis side, at man skylder danskerne at lave et system, hvor man lader pengene følge den enkelte borger. Det skal altså ikke være sådan, at det kun er dem, som har råd til en privat sundhedsforsikring, som kan få den rigtige hjælp med det samme. Regeringen har jo desværre forringet behandlingsgarantien fra 30 til 60 dage. I Dansk Folkeparti der vil vi gerne have, at behandlingsgarantien den selvfølgelig gælder fra dag nummer 1. Og det sidder vi og arbejder på at finde en løsning. Fordi det kan simpelthen ikke være rigtigt, at man ikke får det rigtige tilbud fra dag nummer 1, selvom man har gået og betalt sin skat i alle de her år. Så derfor vil vi jo, nu fremlægger jeg nogle af de her punkter fra det her samlede sundhedsudspil, og så vil vi opfordre regeringen til at få indkaldt til nogle forhandlinger om det her, fordi det haster, og der er altså rigtig, rigtig mange danskere, som får en frygtelig behandling i det sundhedsvæsen, som i bund og grund burde være verdens bedste. Det første, jeg fremlægger, det er det her med behandlingsgarantien. Altså, at man lader pengene følge den enkelte dansker. Og i Dansk Folkeparti, der står vi jo fuldstændig ved, at vi sætter patienterne først, sætter danskerne først. Og det gælder selvfølgelig også i sundhedsvæsenet. Så man skal kunne tage pengene med. Det vil sige, at hvis det offentlige ikke kan levere den her ydelse, man skal have, det kunne være en socioassistent, som har fået nedslidt sit knæ og skal have et nyt knæ, jamen så skal hun selvfølgelig have mulighed for at få den her behandling lang tid før. Vi så et eksempel med en historie forleden dag med en, der havde et knæ, der var så dårligt. Det var blevet scannet i det private, men hun var så sat på venteliste i det offentlige, og jeg tror, det var 5 måneder, det ville tage. Det er ikke godt nok. Så skal vi også have forenklet klagesystemet og sikre, at der er ordentlige patientrettigheder også her. Vi ser desværre flere og flere sager af mennesker, som er blevet fuldstændig fejlbehandlet i det offentlige sundhedsvæsen, og som ikke engang kan få en erstatning, men sådan set også farer vildt i et klagesystem, som er så bøvlet, at langt de fleste faktisk har svært ved at gennemskue. Det er ikke godt nok. Faktisk på vejen herover, der blev jeg ringet op af en kvinde, som selv havde oplevet at være i et godt job, hun har en god uddannelse, men som nu kæmpede på 12. år, for at få erstatning, fordi hun var blevet fejlbehandlet i det offentlige sundhedsvæsen og havde mistet synet på det ene øje. Det er ikke godt nok. Det skal simpelthen laves om. Så er det også vigtigt for os i Dansk Folkeparti, at vi har et sundhedsvæsen, der er nært. Og derfor er det også vigtigt for os, og vi synes sådan set også, det er en bunden opgave at sikre, at vi har lægedækning i alle dele af landet. Og der er mange muligheder for løsninger. Blandt andet det her med, at vi sikrer, at man også i hvad skal man sige, de ydre kanter af Danmark har mulighed for, også som familie og som lærer, at bosætte sig. Og hvis man ikke vil have pengene op af lommen med det samme og starte en privat praksis, så skal der også være langt bedre mulighed for, at man kan prøve det på forsøgsbasis, altså at man lejer sig ind nogle steder eller er ansat som læge. Vi vil gerne sikre, at der er lægedækning i alle dele af landet, og vi er sådan set også optaget af, at man også kigger på, at dem, som bosætter sig og laver lægepraksis, også i udkanten, jamen at de har også oftest nogle meget tungere patienter, end dem, der er i de større byer, og derfor er vi også meget åbne over for at kigge, at der også skal være et økonomisk gulerod for de læger, som vælger at tage den her opgave på sig. Så synes jeg også, det er vigtigt at sikre, at når vi uddanner læger i Danmark, at de så ikke ender med at tage til udlandet. Og der har vi blandt andet et forslag om, at vi eftergiver praktiserende lægers SU-gæld med op til 40.000 kroner for hvert år, de praktiserer i et lægedækningstruet område. Så er en af punkterne, vi har, som også er ekstremt vigtigt, det er forebyggelse. Vi skal sikre, at alt det, vi kan forebygge os ud af, det skal vi forebygge os ud af. Vi har foreslået, at man kigger på en tilskudsordning i forhold til det, man kalder fedmemedicin. Altså sådan, så man undgår, at der er mennesker, der bliver så svært overvægtige, så de ender med også at skulle have en operation. Det er både menneskelige tragedier med mennesker, som ender med både at stå uden for arbejdsmarkedet, har en højere risiko for hjertekarsygdommen og alle de andre følgesygdomme, der følger med. Og der synes vi, at vi har et ansvar, også som samfund, at sikre det.
langt de fleste af de her mennesker, de har i øvrigt også en spiseforstyrrelse. Og jeg synes, det virker en lille smule paradoxalt, at man er meget optaget af en spiseforstyrrelse, hvor man eksempelvis taber sig som anoreksi, men ikke anerkender, at der er altså nogle mennesker, der også har en spiseforstyrrelse, hvor man spiser for meget, og derfor bliver svært overvægtig. Så det vil vi rigtig gerne have kigget på. Så vil vi gerne have genindført den her betalingsfri vaccine mod lungebetændelse til ældre og udsat. Det er sådan set ikke noget nyt. Det har været der før, det skal selvfølgelig genindføres. Og så vil vi gerne sikre ligestilling mellem mænd og kvinder, også i sundhedsvæsenet. Vi har jo Dansk Folkeparti længe kæmpet for eksempelvis, at mænd, der blev udsat for partnervold, havde de samme rettigheder, når de flygtede fra en voldelig partner og eksempelvis skulle på krisecenter. Det gælder også i sundhedsvæsenet. Derfor vil vi gerne have indført, at man årligt indkalder mænd over 55 til en helbredssamtale. Vi ved, at mænd ikke er lige så gode som kvinder til at gå til lægen. Vi kvinder, vi får også tilbudt flere undersøgelser, for eksempel for at undgå at udvikle kræft. Det synes vi sådan set også skal være mændene få, og i særdeleshed, når vi ved, at mænd de ofte dør før kvinder, men også i forhold til, at de ofte er meget dårligere til at gå til lægen. Så det vil vi gerne hjælpe lidt på vej. Det er jo reel ligestilling, vi taler om. Så er det også vigtigt for os at sikre, at der ikke er nogen børn, der begynder at ryge, og det tror jeg sådan set heller ikke er noget nyt. Men vi vil gerne sikre, at det store illegale marked, man har set i forbindelse med f.eks. nikotinprodukter, kiosker, der fuldstændig ublu sælger eksempelvis popcars til børn, det skal fuldstændig lukkes ned. Og derfor foreslår vi i Dansk Folkeparti, at udover at man selvfølgelig skal sikre, at dem, der sælger nikotinprodukter lovligt, at de overholder gældende lovgivning, mystery shoppers osv. skal være indført, men vi vil også gerne sikre, at hvis man som kiosk sælger ulovlige nikotinprodukter til børn, så bliver man lukket. Og hvis den udenlandske ejer, hvis ejeren er udlænding, så skal han selvfølgelig udvises. Så skal der også nedlægges et forbud mod at sælge de her produkter fra den matrikel i en årrække. Sådan så vi får lukket effektivt ned for det her. Fordi de mennesker, som sælger de her produkter fuldstændig ublus, de har en for stor indtjening til, at de her bødeniveauer gør nogen som helst forskel. Så der skal vi sætte benhårdt ind, og det handler grundlæggende set om at beskytte vores børn. Det er punkter, som jeg glæder mig rigtig meget til at drøfte med jer også. Det er en del af et samlet udspil, som kommer i den her samling, som vi går ind i nu, folketingssamling, og som også kommer sammenlagt med et stort økonomisk udspil, altså en økonomisk 2035-plan. Tak. Tak, Mette. Og der vil selvfølgelig være mulighed for at stille spørgsmål til alle detaljerne i udspillet. Men Anders, vil du sige lidt om de tanker, vi har gjort os i forhold til grænsekontrol og udlænding? Ja. Det er jo sådan, vi står midt i en migrationskrise på det europæiske kontinent. Sidste år kom der over 350.000 ulovlige indvandrere til Europa. I år ser det ud til at være et lignende niveau. Og vi så sent som i går, at udrejsecentrene, eksemplificeret ved Kærshovedgård, er blevet redder for organiseret narkokriminalitet og religiøs ekstremisme i form af al-Qaida, som kan besøge andre. Og derfor fik jeg før sommerferien en bunden opgave fra Folketingsgruppen, og det er bare at finde ud af, hvordan vi får lukket ned på den asylmodel, der findes i dag. Målet for Dansk Folkeparti er helt klart. Det skal ikke være muligt at være asylansøger, flygtning eller på tålt ophold på dansk territorium. Og det er det, der er kernen i vores model til at løse migrationsudfordringen. Det er et nybrud. Vi har før talt Australiens model i Danmark. Den tidligere socialdemokratiske regering har så kaldt det en Rwanda-model. Det nye Dansk Folkepartis udspil i forhold til lejre i tredjelandet er to signifikante ting. Den første er, at vi mener, at det skal være med dansk jurisdiktion. Vi skal ud over alle de her menneskeretlige bekymringer. Det skal selvfølgelig være sådan, at de folk, som Danmark har ansvaret for, der er det også det danske folketing, der lovgiver for dem, selvom de opholder sig i et tredjeland. Det andet, det er omfanget af mennesker, der skal være omfattet af den her tredjelandsmodel. Den socialdemokratiske model lagde op til, at det skal være asylansøgere. For os er det både asylanter, folk der opnår asyl, altså folk der får flygtningestatus, der skal være i lejrene, og den desværre alt for store gruppe af voldsomt kriminelle, der er på tålt ophold, eller i øvrigt ikke kan hjemsendes, fordi der ikke ligger en tvangshjemsendelsesaftale med hjemlandet. Hvis vi indfører den her model, så er det Dansk Folkepartis klare overbevisning, at tilstrømningen til Danmark i løbet af ganske få måneder vil komme helt ned på omkring 0. Vi vil altså løse problemstillingen en gang for alle. Det kræver også, at vi får en permanent grænsekontrol. Derfor foreslår Dansk Folkeparti i dag, at vi indfører et grænse- og fremmedpoliti,
der dedikeret skal stå for den permanente kontrol ved alle Danmarks grænser. Vi foreslår, at man opretter en kystvagt, der skal sidde med myndighedsansvaret for de mange hundrede kilometer kyststrækninger, vi har i Danmark. Her i sommer er det jo også blevet afsløret i dygtige medier, at der sker en stor narkotikasmugling ind gennem danske havne. Det skal vi have gjort op med. Og endelig så skal vi i højere grad bruge permanente tekniske installationer, nummerpladescannere, iris-scannere, fingeraftryksscannere, teknologi, der gør, at vi kan have en mere effektiv grænsekontrol, men samtidig har en smidig kontrol for de mange lovlydige, der har et behov for at krydse grænserne hver eneste dag. Det skal i vores verden være lige så simpelt for en lovlydig borger at krydse grænsen, som det er at krydse betalingsanlægget over Storebælt. Det forudsætter at lave den her permanente grænsekontrol, at vi udtræder af Schengen og Dublin-forordningerne, hvor Danmark ikke er overstatsligt forpligtet i EU, men kun er med på et mellemstatsligt grundlag. Så det er vores opfordring til regeringen, at vi dropper alle de her juleleje med EU om midlertidige forlængelser af en midlertidig grænsekontrol og melder rent flag. De danske grænser skal være sikre. Det skal ske permanent. Det skal ske med en øget kontrol. Og det skal se mere effektivt og smidigt, end det skal.